Hej, jeg hedder Mads. Jeg skal rundt i verden for at møde en masse nye mennesker. Først så skal jeg til Nigeria, Saudi-Arabien, Sydamerika, og så slutter jeg i Kina. Hello and welcome. Thank you. Hvad kendetegner jeres land? Vi elsker at spille på trommer og spise masser af bananer, og så elsker vi vores traditionelle dans med afrikanske masker. Jeg elsker jeres land. Der er noget mystisk og spændende over det. Salam alaikum. Må fred være med dig. Velkommen til mit land. Mange tak. Hvad er det, du har på hovedet? Det er en turban. Den beskytter mit hoved mod solens varme stråler. Hvad er jeres kendetegn? Vi har mange penge for olie, og vi er også kendt for at have mange kameler, min ven. Så vil jeg tage til Sydamerika. Uk. Hvad betyder det? Det betyder hej. Hej, min indianerven. Hvad kendetegner dig? Vores livselementer, det er jord, vand og ild. Vi bor i en tipi og danser rundt om en totempæl. Vi sejler rundt i kanoer og synger. Vi er glade og elsker ulve. Uk, uk. Miau. Hvad betyder det? Miau, det betyder hej. Nu skal jeg fortælle dig om noget om min verden. Vores internationale dyr er en panda, og så er vi heldige at have den berømte kinesiske mur i vores land. Vores bogstaver er flotte. Hold op. Sikke fint, du bruger en lang mur, I har.